arbejdsværkstedet. Jeg vil lige dele lidt dekorationstips og så videre med jer. Vi har et stort arrangement, et stort bryllup, der skal afsted til Hillerød her i weekenden. Og vi laver nogle store dekorationer, som skal stå på midten af bordene med lys nedenunder og så videre. Jeg vil vise jer, hvordan vi sådan bygger den op. Nede i bunden af dekorationen har jeg sat oasis, som er et par centimeter hen over krukken. Og jeg sætter, lige for at dække lidt af til at starte med, sætter jeg i siderne. Grønt i siderne. Jeg kan ikke altid lide at fylde den fuldstændig op med grønt, da det er svært at få blomsterne ind bagefter, hvis man har fyldt for meget grønt i. Jeg sætter lidt salat i. Vi skal have lidt i bunden. Det skal være, så det hænger ned ved siderne i dekorationen. Så det må godt være lidt langt. Så får vi noget eukalyptus, der sådan lige kan ryge ned på siderne her. Hvis I skal lave dekorationer til større arrangementer og så videre, så husk at få det skåret godt og få det skråsnittet og så videre og få sat dybt i vand, så det lige står i hvert fald et døgn og trækker inden. Du er sikker på, at det sådan optager vandet og har nok vand til at kan stå i oasisen bagefter. Det gør ikke noget, der er rigeligt af det her i siderne, for at give det noget volumen. Så er det lidt finere spidser. Lidt mere salat i siderne, så er sikker på, at det er lidt til. Og en lille smule pistache. Det giver sådan lidt godt fylde til dekorationen. Så har vi sådan en god rund bund faktisk. Så har vi et godt fundament til at komme videre i dekorationen. Så har vi roser. Husk, at jeg har sådan set hård hud på fingrene, så jeg kan sådan set godt lige køre mine fingre ned i hovedet eller på tornefingrene. Det skal I nok passe på med. Men skråsnit på alle blomsterne. Jeg kan ikke lide blomsterne står i midten af en dekoration. Det er sådan lidt gammeldags efterhånden, så hvis vi kører dem sådan lidt ud til siden og bygger videre derfra, så ikke vi har en blomst lige dernede i midten, så hellere lave det lidt trop. Det her er en stor dekoration, så der går selvfølgelig en del blomster til. Kalkuleret med cirka 30 blomster, godt og vel plus grønt til den her dekoration.
lyserøde og hvide roser nu. Og det er nogle med nogle gode hoveder på, når de skal lidt op og stå i dekorationen her. Gør det ikke noget, de har en rigtig flotte hoveder, vi kan bruge. Så går vi ind og stadigvæk ikke i midten. Sætter det skråt ud ved siden. Det er bare fordi jeg er lidt mærkelig og ikke vil have det inde i midten. Det ser let ud, ikke? Det er det ikke. Men man kan sagtens lære det. Man skal bare være lidt tålmodig med sådan nogle ting her. Jeg har lige sådan et meget fint viskestykke i bunden, fordi min drejeskive ligesom er væk. Så den bruger vi lige i stedet for. Så. Småskud fra Lisianthus stikker ned i dekorationen her. Det er rigtig sødt. Det ligesom kommer lidt ud, og lidt ud fra roserne. Når jeg havde givet den alt for meget grønt i bunden, så var det meget svært nu at blive ved med at stikke i den. Lisianthuserne, de er super gode til dekorationer og så videre, fordi de har både et stort hoved, og så har de alle de der små fine skud, som vi kan bruge. Det giver det sådan et lidt mere livligt look. Så kan vi stikke store hoveder ned sammen med. Det her det er den dobbelte Lisianthus, så de er rigtig store og flotte hovederne. Marievejen, den er også flyttet ind i. Begynder det sådan langsomt at ligne noget.
brugt cirka 7 Glicianthus og 10 roser af hver. Så skal vi have dekorationen op. Hvis det er ud, så er det til at lave det sidste i dekorationen. Så sådan set det der er det vigtigste. De der mariehøner, de er bare ordentligt. Jeg lægger bladet ind. Nu skal jeg se, kommer om på den anden side, så jeg kan se, hvad det er. Dem lægger jeg ind skråt fra. Jeg lægger dem ind på siden der. Ligesom sætter den skråt i dekorationen. Så de kommer ind og lægger og giver en bund herinde i dekorationen. Det kan næsten efter hver blomst. Så giver vi noget ekstra ned i bunden. Eukalyptusen, den lægger vi ned under de store blade her, for ligesom at rejse dem lidt her. Og sådan så det næsten vælter ud med eukalyptus hernede i bunden. Gode sådan nogle dekorationer her er, når de sidder ved bordene, så kan de sådan set se hinanden, og dekorationen den ligesom flyver henover hovederne på en, når man sidder ved bordet. Lidt meget perfektionist, så jeg vil gerne have tingene, det sidder lige nøjagtigt, som det skal være. Så ikke så god tid for at få den rigtige fylde på dekorationen. Så bryder jeg det med lidt andet eukalyptus oppe i. Det er ligesom det, jeg går ind og dækker af med her. Man skal sådan passe på, de er sådan lidt skrøbelige blomster, når man skal lige rykke dem hver gang, så sætter noget i her.
Det lader jeg lige tit ud også, sådan, så det, man kan se de små bær, der er på Bluetoothen her. Den er super sød. Og det er så sådan, når jeg står og laver den på den måde her, så kan jeg jo så ikke sætte den op i toppen. Så der bliver lige nødt til at tage den ud til gulvet på et tidspunkt, og så se, hvad jeg egentlig laver op i, hvad der sker op i toppen på den. Så kan vi meget bedre se den. Igen ikke noget i midten. Kun lidt fylde. Nu kan vi ud til siderne. Jeg tager lidt spraglet, så lige bryder den lidt, og det kan være hvad som helst. Jeg kan også bruge efeu, spraglet efeu, det bliver meget moderne at bruge nu faktisk. Alle de her ting, der gør det lidt mere spændende, end hvad vi er vant til at se. Det kommer jeg ned i, for lige at give den det sidste liv her. Så er den ved at være der. Sørg altid for, at al oasisen er fuldstændig dækket. Der er ikke noget værre, end at kan se oasisen i en dekoration. Sådan der. De andre dekorationer, vi har herovre på den anden side. Her er blandt andet dekorationen, hvor den også kommer ind, der står midt på bordet, med lyspynt. Lys, der er pyntet med forskellige tråd og en lille blomst på. Der er klargjort der er 18 lys, vi skal bruge det hele. De er klargjort herovre. Der skal bare sættes blomst på i morgen, hvor det kan holde. Og herovre står resten af dekorationerne. Så nu kun til brudebuket og de andre ting, der så skal følge til brylluppet. Tak fordi I så med.